Vi danskere har altid rejst ud i verden. Det er jo fuldstændig vildt at tænke på, at de krydsede Atlanten i de her åbne træbåde. Vi har sat et aftryk. På alle mulige måder har de her mennesker givet mig livets største gave. We can only prove to the government that they need to build more schools if we can prove that they live here. Et aftryk, som vi danskere kan være stolte af. Welcome to the General Motors Heritage Center. Og et aftryk, vi måske helst var foruden. Uanset hvad, så er de en del af vores fælles fortælling. Josefine er en af de allerstørste modeller, der nogensinde er kommet ud af Danmark. Nu fortæller vi historien om danskere i verden. Jeg sagde til ham, at jeg kunne lære at spille trommer på 10 dage. Men når det kommer til social medier, så kan du altså miste det hele på et øjeblik, for du må ikke træde forkert. Nyt tema på DR. Der er langt til Canada. Læs mere på dr.dk/danskere i verden.